Og for mig er det at male en leg. Jeg synes simpelthen, det er så sjovt at male. Og jeg tager det ikke mere alvorligt, end jeg kan lave om på de ting, jeg laver. Jeg vender laderen rundt, jeg smører noget nyt maling på. Jeg synes altid, jeg kan rette i det. Og så kan jeg altid starte forfra. Når jeg maler, så maler jeg hurtigt, fordi at jeg er sådan. Det kan gå stærkt. Jeg er måske også lidt tjusket med nogle ting, fordi at jeg jo næsten var færdig, før jeg startede. Når først jeg kommer i gang, så kommer jeg i flow, og så maler jeg bare. Så er det bare så sjovt, at det er lige meget med kaffen, og det er lige meget med maden. Det er bare så skægt. Min proces, den er så glad, når jeg maler, at mine motiver også bliver glade. Jeg har malet nogen, der danser. Jeg har også malet nogen, som måske er lidt dybere, noget omkring det at meditere, eller få besøg af en engel. Men det er ikke mere kompliceret, end man godt kan greje det, når man ser billedet altså. Faktisk tænker jeg mig selv som, og mennesker i det hele taget, at de har mange facetter. Man er ikke bare den ene eller den anden. Nå, du er nok meget temperamentsfuld, nå, du er nok stille, eller sådan noget. Sådan tænker jeg ikke. Jeg tænker, at alle mennesker, de indeholder alting. De kan både være dybe, og de kan være sprudlende og sjove og alt muligt i forskellige mængder. Og sådan opfatter jeg også mig selv. Jeg vil ikke bare have et stempel, at jeg er det ene eller det andet. Jeg er mange ting.